Vi kan jo sætte den på centimeteren. Du kan sprøjte så præcist. Og så sparer vi jo frygtelig meget kemi. Jeg har nogle kollegaer, de sprøjte 6,5 liter betanal per hektar. Jeg har brugt 8,5 liter på 16 hektar. Så jeg har jo brugt under en halv liter per hektar. Så det der, altså rent kemimæssigt, det er bare fremtiden. Jeg hedder Niels Kamper, jeg er 53, jeg har en gård på Sydfalster. Men lige nu er vi faktisk på Midtfalster, og vi høster for en kollega. Det er super spændende med den farmbrød. Det er lige mig. Jeg kan jo se det på det i år. Vi bruger ingen kemi, men vi holder dem rene. Inden for 5 eller 10 år, eller måske kortere, om vi ved det eller ej, så har vi kæmpe udfordringer. Altså, der er jo alle mulige tiltag nu, mekanisk og noget med nogle bondsprøjter og så videre. Så tænker jeg, at det var en måde at prøve det på. Nu i år, for eksempel her til sæsonen 25, der får vi ikke det her safari. Og som jeg hører det, så i 27 eller 28, så mister vi det her betanal. Vi får bare mindre og mindre kemi, ligesom med alt andet i samfundet. Bortset fra forpløjningen, så har jeg super gode roer. Men det har naboen også. Det har også bare været nemt vækstår sent i gang, men vi har fået det vand, der skulle til, for at roerne de spirede. Oplevelsen efterfølgende er, at han har sået frøene ekstremt præcis. Det er selvfølgelig også noget med hastigheden. Men de står der bare alle roerne. Og det er på noget den mest ukurante mark på hele Falster. Der er 8 forskellige jordtyper. Og der er niveauforskel, men der er selvfølgelig nogle huller dernede, hvor det er mest ukurant. Altså jorden, det er bare sådan en, den går lige fra JB7 til JB1. Der står 98.000 planter per hektar. Det synes jeg ikke altid, vi er gode til at ramme med en stor 6 eller 9 meter bred maskine, hvor vi bare kører med 5 km i timen og ikke får holdt øje med det hen. Alle har generelt haft gode fremspiringer i år, men jeg har sjældent haft så gode at bruge. Stykomkostninger er faldet drastisk. Jeg har brugt 10% af det kemi, jeg plejer at bruge i rugmarken. Problemet med kemi er jo også, at det går lidt ud over de planter, vi gerne vil have i marken. Men det kan vi også indstille her. Og så til sidst, når roerne har fået en vis størrelse, så fordi de bliver ramt, så betyder det mindre. Så for mig at se, så vokser de bedre, når vi sprøjter dem på den her måde, end vi bredsprøjter. Og så sparer vi jo en helvedes masse kemi.